sammen og velkommen til den her video. I dag har mig og min lille søster fået den her Dubai chokolade. Og vi vil lige prøve at åbne den, og så vil vi rate den fra 1 til 10. Ej. Og jeg tænker sådan at knække det. Jeg kun gør det ved den første der. Gør det ved den første. Række. Jo, vent, jeg vil også kigge. Her. Gør det. Oh my god. Okay. Sådan der. Så knækker vi lige 4 stykker af. Vi giver lige til vores forældre. Okay, og så har vi lige knækket dem over. Vores forældre, de skal også lige Ja, smage. jeg filmer også lige. Klar. Okay, så nu har vi lige knækket op. Ej, det smager godt. Ja, det smager pistachienød. Det er rigtigt. Okay, jeg spiser lige færdig, og så rater jeg den fra 1 til 10. Okay, jeg rater min fra 8 ud af 10. Jeg tænker, jeg rater det der, ja. de der lange 8 ud af nogle, 10, ja. det er lidt irriterende at have i munden. Men det smager okay, det smager virkelig godt. Det er Så ja, bare sådan. det var egentlig bare det. Jeg håber, I har smagt det, og det smager i hvert fald mega godt. Hej hej.